Hej og velkommen til. I dag der skal du lære om tegneappen Paper. Jeg synes personligt selv, at Paper er en rigtig, rigtig god app. Man kan lave alle mulige ting med den. Altså selvfølgelig kan du tegne med den, men du kan både sætte billeder ind, du kan lave fremdækkelser på den, du kan lave notesbøger, du kan planlægge ting, og selvfølgelig kan du også tegne fri. Så jeg synes, vi kan tage at komme i gang. Jeg har valgt at downloade Paper på min iPad. Jeg har udvidet appen for at få mest muligt ud af den med penge. Husk altid at spørge dine forældre om lov, hvis du også vil gøre det. Min app kan godt se lidt anderledes ud i forhold til jeres, da jeg har som sagt udvidet. Du har en masse muligheder. Du kan starte et projekt, hvor du har en masse funktioner. Og du kan også bare tegne fri hånd. Det gør vi i dag. Den her grå spalte hernede, hvor du klikker på den på stregen her. Så får du et rent papir op, som du kan se her. Hernede på den grå spalte klikker du igen på stregen. Her har du alle dine tegnefunktioner. Som sagt kan det godt være, at du ikke har dem alle sammen, da du ikke har udvidet dem med penge. Herhen der kan du blande farver, som du kan se her. Så tager du og klikker en af de her cirkler hen, som jeg lige gjorde. Så klikker du på den hvide cirkel, og så kan du blande din egen farve. Når du så har fundet farve, du rigtig godt kan lide, kan du tage hånd inden og slippe den herhen. Så har du den altid tæt på. Her, hvis du klikker på kameraet, så kan du sætte billeder ind. Og hvis du klikker på tekst på T'et, kan du sætte tekst ind. I dag der skal vi bare tegne. Og hvis du er i tvivl om, hvad de forskellige ting hernede kan, kan du klikke på spørgsmålstegnet heroppe. Så kommer der et lille videoklip af, hvad de forskellige ting kan. Jeg tænkte mig, at i dag der vil jeg tegne DigiPibis logo. Så derfor går jeg ind på kameraet og klikker her. Her har jeg et billede af DigiPibis logo. Så tilpasser vi det til størrelsen. Vi tager sådan der. Går ind under stregen igen. Så er det ellers bare at komme i gang med at male efter. Og så fik vi tegnet DigiPibis logo. Jeg synes, det er en vildt fed funktion, det her med, at du kan tegne efter et billede. Så kan du tegne alverdens ting. Jeg synes også, appen er rigtig god, hvis du ikke køber de der ekstra ting, man kan få. Så den kan bruges til alle. Men husk altså at spørge dine forældre lov, hvis du vil udvide den. Jeg håber, du kunne lide den her video, og at du fik inspiration. Vi ses næste gang. Hej hej.